Goddag, velkommen. Vi har om Euklidets sætning 12, og i Euklidets sætning 12 beviser vi kosinusrelationen i en stumvinklet trekant, hvorefter vi sammenligner den med vores moderne kosinus i en vilkårlig trekant. Euklid han tegnede en stumvinklet trekant, hvor han gav den vinklen A, B, C. Euklid han sagde så, at siden over for den stumme vinkel har et kvadrat BC, som altid vil være større end siderne AC og AB's kvadrat til sammen. Euklid han tegnede så en ret linje ned, som vil gå i forlængelse med AC. Den kalder sig D, vinkel D. Den her nye lille trekant gav så mulighed for Euklid at lave et rektangel ud for A og C, som havde en bredde på AD, længde, og en længde på AC's længde. Det her mente så var forskellen, som netop vil gøre, at kvadratet BC vil være lige med kvadratet AC plus kvadratet AB plus 2 gange rektangel AC AB. Euklid han sagde så, at der er også et kvadrat ude for BD, så vi skal plusse ind på begge sider. Vi skal kvadratet, som så vil give kvadratet AC plus kvadratet AB plus kvadratet BD plus 2 gange rektangel AC AD. Sagde han så, at BC kvadratet vil være lige med CD kvadratet plus BD kvadratet. Hvis en ting var opfyldt, at vinklen D vil være vinkelret, og at AB kvadratet vil være lige med AD kvadratet herud og BD kvadratet til sammen. Og på den måde så beviste Euklid simpelthen, at ligningen BC lige med AC plus kvadratet AB plus 2 gange rektangel AC AB var altså løs på grund af, at en vilkårlig trekant, eller en ret stumvinkel trekant, vil den side over for den stumvinkel altid være større end kvadraterne for de modsatte sider, eller de 2 andre sider i trekantens kvadrater. Dog vil forskellen, som vi kunne udligne det, være det her rektangel. Nå. Og hvis vi skal sammenligne, hvis vi skal sammenligne det
Euklid han fandt ud af med vores moderne kosinusbevis, som gælder en vilkårlig trekant. Så skal vi lige bevise en lille ting. Vi starter lige med at skrive, vi starter lige med at tegne den stumvinklede trekant. Så Euklid han tegner den. Okay. Og det Euklid han sagde, det var, at kvadratet BC var lige så stort som kvadratet AC plus kvadratet AB plus 2 gange det rækkeangle, som der har siderne AD, AC og AD. Det var det, Euklid han fandt ud af. Vores moderne kosinus relation i vilkårlig trekant, den er det samme som Euklid. Vi har bare skrevet den på en anden måde. Og for man kan sammenligne dem, så skal man lige tage et kig på hans trekant. Vi ved, at BC den ligger over for vinkel A. Derfor så er det altså den lille a, vi kommer til at finde ud af. Så det er altså kosinusrelation, hvor vi finder ud af den lille a. Der er jo 3 forskellige. En for A, en for B, en for C. A, eller kvadratet AC, det ligger over for store B, som er vinkel B, så derfor må det hedde B igen. Altså det her, det er B og A. Og kvadratet AB ligger over for vinkel C, det må altså være vinkel C. Eller være side C, undskyld. Som så er C i anden. Og så har vi så, som så hedder, det hedder den hos os, det moderne kosinusrelation i en vilkårlig trekant. Men problemet er, at vi kan se, at fortegnene er forskellige her. Så det er det, vi vil tage et blik på nu. Vi ved, at der er fra D og til C, altså hele den vinkel her, der er 180 grader. Derfor må den vinkel her være 180 minus A. Vi ved, at kosinus i en vilkårlig trekant, den ser sådan her ud. Eller kosinus, undskyld, i en retvinklet trekant, det er kosinus til vinkel V er lig med den hosliggende katese divideret med hypotenusen. Her så er det her vores vinkel V. Det vil altså sige, at kosinus til 180 minus A er lig med vores hosliggende katese, som her er AD, divideret med vores hypotenuse, som her er siden C. Så det vi er i gang med at gøre nu, det er, at vi finder ud af, hvordan vi kan udtrykke det her, så det bliver det her. Så vi vil gerne isolere AD her. Det gør vi ved, at vi ganger med C på begge sider. Så der kommer til at stå C gange cosinus til 180 minus A er lige med AD. Så nu har vi altså fået udtrykt vores AD ved C gange cosinus til vinklen 180 minus A. Og nu vil vi så udtrykke vores AC. AC, den fandt vi ud af, den lå over for store B, altså vinkel B. Så det må sige, at det må være siden B. Så derfor skal vi sige, at B er lige med AC. Godt. Så nu har vi altså AC og AD. Og toeren her. Så det vil sige, at vi nu har fundet frem til A i anden er lige med B i anden plus C i anden plus 2 AC, som her var B gange AD, som her var C gange cosinus til 180 minus A. Der er bare et problem her. Det er, hvis man tegner en stumvinklet trekant ind i enhedscirklen,
så har vi her en vinkel, der hedder A. Går man ned her, så må det her jo være cosinus til A. Problemet er her, at den ligger i y og x-koordinaten, der ligger den på den negative side af x, det vil sige, at det bliver minus. Problemet er, at når vi bruger kosinusrelation, så er vi interesseret i at finde en længde, og en længde i virkeligheden kan jo ikke være minus. Så derfor skal vi ikke bruge det her plus, så skal vi have lavet det om til minus, så vi har gjort det. Og det gør vi ved, at vi tager et blik her på, hvor vi tegner den ind i enhedscirklen også. Nu tegner vi så enhedscirklen, hvor at den har selvfølgelig en radius på A. Eller på 1, undskyld. Hvor vi tegner en vinkel A her. Og går man ned her, så må det her jo være altså 1 her, 1 gange cosinus til vinkel A. Her der er det jo spejlvendt, så det vil sige, at tegner man spejlvendt her, så må det her jo også være A, vinkel A. Men der må den hedde cosinus til 180 minus A. Problemet er, at det ligger over i den anden side af koordinatet. Så det må altså sige, at det her må være minus cosinus til A. Så det vil sige, at minus cosinus til A er lige med det samme som cosinus til 180 grader minus A. Så det vil sige, at når vi putter det ind i vores forskrift, eller vores formel her, så må det jo blive 2, eller A i anden plus B i anden, plus C i anden, minus 2 gange B gange C gange cosinus til vinkel A. Og så dermed er sammenligningen bevist.